Laura Møller Kratz, der står med den stemme, der er i færd med at indlæse den danske oversættelse af Obamas erindringer som lydbog. Tak, Tut. Du ved godt, jeg er stolt af dig, ikke? Jo, det ved jeg godt, svarede jeg. Og først efter jeg havde lagt på, gav jeg tårerne frit løb. Talen standsede blødningen. Ja, de sidste kapitler for et forjættet land, Obamas bog, der er kommet på hylderne i dag, de er netop ved at blive indlæst her i studiet. Og det er altså en næsten 800 eller 900 siders lang bog, som handler om tidligere præsident Obamas tid i Det Hvide Hus. Og den danske stemme, ja, ham har jeg med her. Roger Courage Mathisen, du er skuespiller og tidligere medlem af Folketinget for Alternativet. Og det er dig, der er blevet stemmen på den her bog. Kan du ikke starte med lige, nu diskuterede vi også lidt i studiet, der er mange, der glæder sig til at læse den. Hvad er det for en bog, der er kommet på hylderne i dag? Du, altså hvad er det for en bog? Det er et vidnesbyrd jo om en turbulent tid i vores verden. Og om en fantastisk rejse for en familie og en mand bare. Og så er det et stykke historie om håb i politik, som viser ikke bare en præsident, men en mand og hans værdier og ambitioner, og hvordan han er ærlig omkring alle de kompromiser, som han har været nødt til at tage, som den her bare almindelige, ganske almindelige mand, som ønsker at bidrage til at ændre verden. Og nu er du jo så blevet valgt som, vi siger, den danske stemme. Hvorfor er det lige netop er faldet på dig, det valg? Jamen, da jeg blev spurgt af forlaget, så fortalte de, at det var på grund af, at jeg er uddannet skuespiller, og så fordi jeg har den her indsigt i det politiske liv, som værende tidligere medlem af Folketinget. Jeg tænker, der også er et element i, at det er fordi, jeg er brun. Jeg er blandet ligesom Barack. Han har en hvid mor og en sort far, som jeg havde. Og i de her dage er det vigtigt med repræsentation. Så jeg tror, at det er en del af de elementer, men forlaget sagde, at det var på grund af den politiske og den skuespilmæssige baggrund, at jeg valgte. Og jeg sagde selvfølgelig ja med det samme, med stor ydmyghed i forhold til værket. Ja, fordi at, inden vi gik på, talte vi også om, at det jo også betyder en del for dig, det her med at være blevet stemmen bag lige netop den her bog. Men inden vi lige går videre til det, hvordan gør man sådan en bog, der er oversat fra engelsk til dansk, sådan autentisk, sådan helt konkret, når man som skuespiller sidder og skal læse den op og indtale næsten 900 sider? Mm. Altså, det er jo der, hvor det spændende element er, at jeg både har politisk indsigt, har forhandlet nationalt og internationalt, været i FN til generalforsamlingsåbning. Men det handler jo om at være autentisk. Altså, det vigtigste, jeg tror, som Barack Obama han gav os, det var det her håb og den autenticitet, der var i hans måde at formidle tale til os på, tale til håb på, være samlende på. Så det er jo det, jeg har taget udgangspunkt i, det er at have den samme autenticitet, have den samme fornemmelse for at være ærlig i min kommunikation i bogen. Og nu vender vi lige tilbage til det her med dig som person. Du siger, du har fortalt mig, at der er nogle passager, som ligesom som har betydet noget for dig, og som du faktisk også er blevet rørt af at skulle læse. Hvad er det helt præcis, som du kan spejle dig i den her bog? Jeg tror, der er rigtig meget, som vi mange af os skal spejle os i. De personlige ofre, der er i forhold til at være en del af det politiske liv i dag, som koster noget for familien, som koster noget for dit samvær med dine børn og din hustru. Og for mig også, fordi han ligesom jo tegner historisk set den udfordring, vi har med strukturel racisme og diskrimination, ikke kun i USA, men på verdensplan også i Danmark. Så der er mange af de kampe og de ting, han har været udsat for, som jeg ligesom genkender fra mit eget politiske liv, som ja, gjorde, at tårerne de trillede ned på mig. Jeg var nødt til at tage en pause, min stemme knækkede over. Og det tror jeg egentlig også, læserne vil kunne mærke, at han er så ærlig i det billede, han tegner omkring det at være præsident for det land, ikke? Og for det ikke skal være løgn, så er de her næsten 900 sider faktisk kun første bind, der kommer et til, og lydbogen vil kunne høres meget snart, så snart den er færdig her i studiet.